eller? Hvor har du fået den fra? Hold da kæft, mand. Damn! Tro det eller ej? Nej. Og så var jeg helt vildt glad. Så bliver det lørdag. Og jeg har lige taget kasket på, fordi at nu bliver jeg nødt til at skal ud i det her trælse møgvejr lige om 2 sekunder. Fordi at jeg er stadig ved at rydde op, og nu er jeg blevet enig med mig selv om, at den der gamle rundsav, borundsav, som ligger der, den går til de evige jagtmarker. Nu gider jeg ikke kigge på den mere. Og samtidig med, så kan jeg også få sådan en dejlig fri lille plads, der han helt hen i den anden ende af værkstedet, til at stille et eller andet andet. Men jeg har gemt stumper, det har jeg. Fordi at lige her, der har vi sådan en lille bitte bunke, og så lidt i en papkasse hernede bagved. Fordi man ved jo aldrig nogensinde, hvornår man får brug for sådan noget. Men nu skal jeg se, at jeg har lidt fart på, fordi at jeg skal den der rundsav stavle ud bag i bilen og blive smadret våd. Og så også lige lidt stumper spånplade, som jeg ikke kan bruge til noget mere. Og så skal jeg så lige se, hvad jeg giver mig til, når jeg kommer hjem. Når jeg lige har været hjemme ved købmanden og hent svinekød til mor Anne. Hvor vandrer! Sådan noget møg i vejr. Og så nu er man så blevet sådan lidt kold i det og lidt fugt i det. Og så synes man, at det er lige før det isvinter. Så nu skal vi dem have noget kaffe. I går, som jeg sagde, der købte jeg det der nye Farming Simulator-spil. Og så var jeg helt vildt glad. Fordi at nu er det sådan lagt op til, at storebror han skal have røvfuld. Så i går aftes, så da jeg langt om længe var færdig med at uploade den der film der, som at, jeg lavede i går. Så sagde jeg, nu skal du have det der skrammel installeret, og så lige prøve at lege lidt med det. Og jeg havde undersøgt sådan lidt på forhånd, spurgt min lillebror, hvad tror du godt det der spil der, det kan, at min computer kan trække det der spil, så sagde han, ja, det skal nok gå. Så er jeg så klar og sætter skiven i, og så sker der bare ikke en skid. DVD-drevet eller CD-drevet står og kører og kører og kører, og så stopper det, så sker der ingenting. Så tænkte jeg, hvad? Og så allerede der var jeg så oppe i det røde felt, fordi at mig og så computer, og så finde ud af sådan noget der, det fungerer overhovedet ikke sammen. Så skrev jeg så til min storebror og sagde, hvad er sådan og sådan og sådan? Ja, men sådan og sådan og sådan og sådan og sådan og sådan, og så langt om længe, så fandt jeg ud af, hov, der stod en masse opdateringer, som jeg så ikke lige havde fået lavet. Og min storebror han sagde så noget med, at det kunne have noget med, at det kunne, noget kunne måske være grafikkortet. Og en af de opdateringer var, det var så grafikkortet. Og så tænkte jeg, nu kører der alle de der opdateringer der, hvilket så tog lige lidt tid. Og genstarter computeren igen, og så for at være sikker, så genstarter jeg den 2 gange. Sætter set ind i igen. Samme resultat. Og jeg går, gud ved hvor mange ting, og genstarter nok computeren 15 gange eller sådan noget. Så taler jeg sidst, så tænkte jeg, nu er det lige meget. Og så, min storebror han har så sagt det, at jeg skulle bare have noget tålmodighed med det måske. Ja, og jeg plejer som regel også at have god tålmodighed, men ikke lige med sådan noget der. Så tænkte jeg, det er lige meget. Så nåede jeg at se det indsted i 20 minutter sådan cirka, mens jeg lige var herude og pille lidt med små ting og sådan lidt, så gik jeg se igen, og der er jo stadig ikke sket noget. Så tænkte jeg, det er jo lige meget, så gider du ikke rode med det skrammel nu. Og sådan set forberedt på, at jeg måske i dag skulle have taget computeren og proppen i bilen, og så kørt over og besøgt min storebror. Men så lige inden jeg så var klar til at skulle i seng, så tænkte jeg, du prøver lige en gang mere, skib dig lige 4 sekunder eller sådan noget. Så tog den CD'en og kunne begynde at lægge spillet ind. Og så tænker man lige, what? Men det er så lige meget med. Nu har jeg fået gang i den. Og jeg sad så og legede lidt med det der meget sen. Det går oftest faktisk sådan lidt hen af natten. Hvilket så ikke er særlig smart, men er sådan lavet. Men nu virker det. Og jeg har lige prøvet at snuse lidt til det. Og jeg tror, det bliver rigtig sjovt og rigtig spændende. Men hvor er det træls, når sådan noget skrammel ikke virker. Sådan en computer er sådan cirka næsten det samme, som når min svejser den driller. Så tager det sådan cirka så lang tid, så er jeg helt oppe i det røde felt. Selvom der er mange, der ikke tror på, at jeg kan det, men det kan jeg. Nå, nu må jeg hellere se, om jeg ikke kan finde på at lave et eller andet mere seriøst. Måske, hvis der stadigvæk er nogen, der kigger med på filmen her. Nu er det, som jeg har gemt fra min gamle rundsav og de her to
sideplader, eller sidebord, eller hvad man skal kalde dem. Og hvorfor nu det? Hvorfor ikke smide hele møget ud? Nej, fordi at man skal gemme lidt. Og dem her, de kunne jo faktisk rigtig fint bruges til, hvis nu man skulle lave sådan en lille bitte stålreol, hylde ting eller et eller andet. Eller, om ikke andet, så kan det være, at jeg kan bruge det der plade der til et eller andet sjovt, fordi at nu hvis man skærer det i en masse småstykker, så kan man måske godt få noget af det pænt ud af. Nu har jeg så igen fået smidt en masse skramler hen i den forkerte ende af værkstedet, fordi at lige nu så er jeg ved at prøve på at se, om jeg ikke lige kan få lidt mere styr på det der reolhaløjse, jeg har derovre, så det der sjove gamle skab, jeg har til stå derovre. Og en af grundene var jo, at jeg ville prøve at se, om jeg kunne finde nogle stumper til den der skide vogn der. Og nu har jeg faktisk været heldig. Og for en gang skyld, så er min hukommelse til min huske dårlig hukommelse til den gode side, fordi nu har jeg lige fundet sådan en dåse her med tunfisk. Ikke helt godt nok, men der ligger en hel stak af de her ventiler i. Jeg tror, der er tre eller sådan noget, som passer til den der vogn der. Plus en masse fittings hernede i, så nu skal jeg lige prøve at have den gennemgået, så se, om at jeg måske kan være heldig, at jeg har nok inden her til, at jeg kan skrue det sammen til den der vogn der. Og så er det måske ikke sikkert, at min oprydning kommer videre i dag, når jeg lige fandt det her jo. Nu var glæden desværre for stor for tidlig, fordi at godt nok så ligger der en helt vild dejlig masse fittings nede i den her dåse her, men desværre så er der ikke noget, som passer til, at jeg skal bruge det til. Så fandt jeg noget andet, fordi jeg fandt faktisk sådan nogle her. Og dem har jeg faktisk lige manglet sådan for et stykke tid siden. Plus sådan en her. Godt nok så skulle der være til en slange nippel på den ene ende. Og sådan noget er der ikke lige hernede i, som passer, men det kan sgu måske være, at jeg har det henne i min fittingskasse. Som er lige oppe ved siden af. Så derfor, så for ligesom at prøve bare at få lidt styr på det her, så tager jeg den her dåse her, og så smider jeg den oven i min fittingskasse, sådan jeg måske på et eller andet tidspunkt skal lave en lille reol ting, men nu er det i hvert fald det samme sted, det her. Og så tager jeg den her ballade af alle de her ventiler, som ligger her, hvor jeg så kan se nu, at jeg har fire ekstra håndtag, hvor den ene går nok bøjet, så den er nok ikke særlig god, og en af dem her mangler så også et håndtag, og den er også ved at gå op i limningen her ved siden af, men det er så lige meget. Og nu kan man så også se, hvor det, sådan mere eller mindre det beslag, som sidder på vognen, kommer fra, fordi at det er faktisk en af dem, der sidder på dem her. Det er så lidt sjovt, fordi at dem her, de har sådan mere eller mindre forskellige udformninger alle sammen. De er ikke samme størrelse eller noget som helst, hvilket jeg synes ser lidt mærkeligt ud, fordi at så vidt jeg huskede, så var noget af det der skram på det maskineri, der vi pillede ned, lavet på samme tid, men det er måske fire eller fem forskellige mænd, som har sat dem op dem der, så det er nok det, der er forklaringen på det der. Nu nærmer tiden så snart, det er sådan, det var omkring 18 år siden, at jeg byggede værkstedet her og begyndte at samle på alle mulige mærkelige ting og sager. Og tro det eller ej, så er der faktisk ved at være nogle ting, som, hvor grænsen den er nået. Og en af de ting er sådan nogle her. En ledning med stik i den ene ende, som har siddet på et eller andet, og den her kommer faktisk fra den rundsav, jeg lige smed ud nu her i formiddags. Og jeg vil have en stakker med til ikke, fordi de er gode at have, fordi hvis nu sådan lige skal lave sådan en her med en 3-stik dåse på eller et eller andet, eller nu hvis at man skal sætte nyt kabel på en vinkelsliber eller et eller andet, så er det også rart at have sådan noget. Og egentlig så burde jeg ikke have gemt den her, men det gør også alligevel, fordi der sidder den her fili højser her på, fordi at den kunne man måske godt bruge til den, fordi jeg ved nemlig, at der er noget af mit elværktøj, hvor det her, den sådan en her, den ikke har det skal op mere. Og det kunne måske godt være, at kunne bruge den der, sådan helt uden at vide det. Fordi jeg synes, det er rart, at dem her, de er der på sådan et elværktøj, og det sidder godt, hvis man ellers det kan lade sig gøre. Og noget andet, hvor grænsen også er noget, når jeg ellers lige finder et hundestik, det er sådan nogle her. 380 volt eller 400 volts forlænger kabler, fordi at den her, nu kunne jeg faktisk ikke engang huske, at jeg havde den lagde på en hylde hernede under. Og nu når jeg har den, så er det faktisk lige før, at nu hvis jeg synes, det er sjovt, at jeg skal have kompressoren slæbt helt om på den anden side af huset til et eller andet, så har jeg så meget kabel, jeg kan nå hele vejen derom, fordi at vi har kun ét 380 volts eller 400 volts stik ind i huset, som sidder i baggangen.
Og det er sådan en af de der gammeldags modeller, man så lidt flat stik på. Og så også af den grund, at jeg kan trække noget mere strøm her i værkstedet, end jeg kan i huset. Så i hvert fald det her, det skal jeg ikke samle på mere. Og en anden ting, som jeg måske heller ikke behøver at samle på mere, som jeg faktisk ikke engang selv har samlet på, det er alle de kasser, som står her. Fordi at dengang, hvor jeg byggede værkstedet her, så var det en af min familie, som var tømmermester på det tidspunkt, som var så flink at hjælpe mig. Og så skulle han så have, nogle tagskruer til at sætte tagpladerne på med. Og så kom der en hel ballade, så tænkte jeg, hold da kæft, mand. Så mange skruer, der kan vi ikke bruge, så da han kom, så sagde jeg til ham, hvad er lige gang i her? Nej, men han har lige bestilt nogle ekstra, fordi han manglede nogen til at have til at stå sådan lidt på lager nede på hans værksted. Så da at, han så kommer til at studere nærmere på de der kasser, så finder han så ud af, at det er de forkerte, han har fået, hvor at, skruerne ikke er samlet, hvor skiverne ikke er sat på. Og da vi så fik samlet alle dem, som skulle bruges til taget her, det var faktisk gang mig selv, men det godt, det var min daværende kæreste, og så en af mine kusiner, der sad i gårde inden af. Så da vi så var færdige, så sagde jeg til ham, hvad hele den der ballade der, skulle du ikke have det med hjem igen? Eller med på værkstedet? Ej, det gad han ikke råd med, fordi at, det tog alt for lang tid at sidde og samle nogle sådan nogle skruer, det kunne ikke betale sig. Så jeg kunne bare få lov til at holde dem. Om jeg nogensinde får dem brugt til, det ved jeg så ikke, men jeg har sådan en gang imellem gået og nappet lidt af, der er også nogle af de der aloskiver der, de kan også bruges til mange sjove ting og sager. Nu vil jeg så have et forsøg på at lave noget lidt farligt måske. Ej, ikke så meget. Nu vil jeg prøve, så man kan få stavlet op på en stol her, fordi jeg har fundet noget, som ligger herovre bagved. Som har været, ja det er, man kan så ikke sige, at det har været væk, men har ikke kunne finde det i god ved hvor længe. Og jeg troede faktisk, det var smuttet ud på en eller anden mærkelig måde. Og faktisk en ting, som vi har savnet temmelig længe. Og det er nemlig sådan nogle her, ikke mindre end tre cykelpumper. Jeg vidste godt, jeg havde dem, men jeg troede først, de var blevet smidt ud. Og i lang tid har jeg så bare brugt kompressoren, hvis jeg skulle pumpe cykler. Og de burde faktisk ligge hen i den anden ende af værkstedet. Så der kommer de hen nu, og nu er der så også en anden ting, jeg lige har kommet i tanke om, hvor jeg er henne, fordi at i de sidste 14 dage eller sådan noget, har jeg bare ikke kunne forstå, hvor pokker min trætrinsstige, den var blevet af. Men så kom jeg så lige i tanke om her i formiddags. Hey, den ligger på traileren, fordi der har den lagt helt siden, at du er ude og aflevere det der gyngestativ. Damn! Noget andet, som jeg også lige fandt i den der reol derovre bagved, som også har lagt der i god ved hvor længe, og nu kan jeg faktisk ikke huske, hvem det er, siger en. Om det er Melanie eller Madikens, den her lille fine paraply, som er gået i stykker. Og som jeg måske nok på et eller andet tidspunkt har lovet, eller jeg vil prøve at se, om jeg ikke kunne fikse, fordi at en af de her stænger er hoppet af heroppe på toppen. Og nu tror jeg da faktisk lige, at prøve at se, om at, jeg kunne være heldig at fikse den her. Og så måske finde ud af, hvem det er, sin, hvis de selv kan huske det. Det kan jeg så håbe på, at de kan huske det. Så siger jeg, hey, hvor har du fået den fra? Ja. Hvordan gør jeg lige det? Hvis der er nogen, der har overvejet at slå sig ind på en karriere som paraplyreparatør, så lad være. Det er noget bøvl. Det er nemlig en rigtig bøvl, men nu virker den igen. Nu tror jeg måske, når jeg lige får den her pustet lidt af, så er det tid til noget middagsmad. Og nu håber jeg, at der er en, der bliver glad. Hvem så end lige det er sin, den her. Så, nu er jeg gnavel igen. Fordi at nu da jeg lige var inde at spise nu, og det er sådan cirka 2 timer siden, jeg startede på det, så tænkte jeg, du kan godt lige lejligt Farming Simulator 2017, imens du lige sidder og spiser. Så vildt skidtet ikke igen. Og nu er det sådan lige før, jeg måske tror, at den der CD, jeg har fået, at der er en eller anden fejl på den. Fordi at
Det er ligesom om, at min computer den overhovedet ikke gider at acceptere, at det ser ud som om, der bare er en lille bitte chance for, at man sætter en CD i CD-ROM-drevet. Men så der så tager jeg en anden CD, jeg sætter i, så siger de, så kommer den lige med det samme. Så nu vil jeg gå ind og redigere den her film og uploade den, og så bagefter, så vil jeg gå tilbage til Farming Simulator 2015 igen, fordi at det ved jeg, det virker. Og det var det for i dag.